altså lige nu, så er vi nede for at købe slik i vores spisefrikvarter. Det der med, at det er udendørs, at man ligesom sådan er udenfor, at man ikke behøver at være indenfor. Altså det er meget mere overskueligt at sådan finde rundt. Så sidder der en rigtig sød mand i Netto, som altid smiler. Der er en personlig service, der er nemmere at bytte, og man kan bedre se størrelse og se og røre ved tingene og se, at det er det rigtige stof, man tror, det er. Der er også det i det, at når man handler personligt, så kan man lige stå og få en sludder og snakke og smil med på vejen, og så kommer man glad ud og møder andre mennesker, så kan man sige hej, når man går videre til nogen, man kender måske, og ja, så bliver det sgu en bedre dag. Nu bor så tæt på, jeg cykelafstand, gåafstand. Snoretrappen, legetøjsbutikken herhenne. Vi går derind, så får vi altid en rigtig god oplevelse. Sødt personale, der tit bare gerne vil have, at vi render rundt og kigger og leger med legetøjet, inden vi behøver at købe det. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Men også når man går i de lokale butikker, så er det også mere personligt end at komme ind i f.eks. de meget store centre, ikke? Hvor man næsten bliver kvalt, inden man kommer hjem. Altså, jeg køber faktisk min julegave så vidt muligt her. Jeg gør det også, fordi det er bevidst valg. Jeg vil gerne støtte det lokale, og for mig, der synes jeg, det er ærgerligt, at der er nogle butikker, der lukker. Vores center er jo hyggeligt. Det er jo dejligt at gå herned, og så møder man altid nogen, man kender.